pausen, og her starter kampen mellem Sortland og Viborg. Mange af de andre positioner, altså, så skal vi til at rykke Totti lidt længere ud og lidt bredere. Det er nogle gange ikke der, han har sine kompetencer. Emil kan sagtens løse en position på kanten. Han er måske lidt i øjeblikket. Her en dyb bold til Kamaldin. Det er jo en fejlig position for ham at få den nede ved øjnefladet, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Som den vej kan skabe med overtal, så vi er fri for at skulle lave så mange afleveringer hver gang, men vi faktisk bare kan give den til en spiller, som kan skabe det på egen hånd. Ja, dejligt at se, at han får lidt samspil med Schellerup her, fordi Schellerup har ikke været så meget med i kampen endnu. Frem. Det er også frustrerende at spille ud sådan et hold der, som står på den måde her, sådan forholdsvis godt organiseret, og som er ret tilfreds med at stå meget langt tilbage. Ja, det er ikke bare sådan lige og klare. God åbning her til Kamaldin. Ja, der er en Nelle mere. Og så skal vi have løb ind bag nu. Kommer igen her. Får vi flyttet Viborg noget bedre, end hvad vi har gjort tidligere? Ja, jeg var glad for det selvfølgelig, men også for andre ting. Altså både i måden, han pressede på, og måden, han holdt på bolden på. Så det var på flere fronter, han imponerede, så det var dejligt, at han kunne putte en mere ind i dag. Jeg blev spurgt af en af mine venner, klemte ind med mine tre Viborg-spillere her. Ja, det må man sige. Altså, der så det lige lidt sent. Han kunne godt have været... Det er her. En rigtig god bold. Er du sindssygt aflevering? Kamaldin? Nej! Nej. Det var altså et virkelig godt chip ind her, ude i blå, omkring det her med Totti som falsk 9. Vi har snakket om det, men der var også et tidspunkt, der var et cut-out på lyden, så vi kan godt lige tage den igen. Og ja, så er der en dribbel tur efter Kamaldin, der altså foregår i luften. I kan jo skrive i kommentarfeltet, hvad I sidder og drikker det. Ej, lad være med det. Det er gode ting her fra Kamaldin. Spil med her, Totti. Altså, der er så der gode muligheder, hvis han viser sig på bolden her. Hold nu op, eller en dribling. Jeg håber, vi får det med derhjemme. Det er en god beslutning af ham. Han skal bare gå med. Det er lidt for meget her for Kamaldin. Det er de unge drenge, der skal gøre det for os, og så skal de suppleres lidt med blandt andet nogle af de handler, vi har gjort i Kian Hansen og Giroud, som ligesom har kunne... Der bliver lavet et par skift eller lidt mere. Ja. Oliver Villadsen kan jeg se gøre sig klar. Ivan Messick. Ja, tanker, ikke? Jo. Ja, lige nu har vi 12 på banen i hvert fald. Det går ikke. Ah, det er Kamal. Jeg føler, han godt lige kan tage 5 minutter mere.